Jeg hedder Katrine. Og jeg hedder Sofie. Og vi blander os i dine sager. Og vi har så valgt at lave en video hver torsdag. Ja, hver torsdag. Fordi vi skal godt til gymnastik sammen. Den skal så handle om... Altså, det er sådan nogle sjove ting, vi gør og sådan noget. Og ja, sjove ting bare. Super sjove ting. Ja, super sjove. Den her. Super sjove ting. 3, 2, 1. Ja. Jeg kan godt lide det her. Og det kan også godt være oppe i skolen, at vi så laver den, ikke? Jeg ved godt, det er fredag i dag, ikke? Men, ja. Jeg var her også i går. Ja. Der glemte vi det bare. Men det skal jo også være lidt sjovt, så er der ingen, der skal kede sig. Og det kan godt være, enten gør vi det på iPad'en, eller jeg skal det på min telefon. De kan begge to sende det på YouTube. Ja. Fis stop. Ja. Krøllebælle. Men altså, ja. I skal lige se. Krøllebælle. I skal lige se mig stå på hænder. Jeg venter. Nej, man kan ikke vente den om, når man først er i gang, vel? Vent. Sådan her. Nej. Min tur. Ej, okay, jeg tror heller ikke, jeg kan. Jo, du kan godt. Ja, men ikke på så lidt plads. Den nu skal du finde. Okay. Sådan der. Sofie gør sig klar. Sofie, for helvede. Du kan godt. Kom nu. Okay. Sofie. Ordentligt. Okay, ordentligt. Det var ordentligt. Så prøv lige at se mig. Trine kan det. Wow. Okay, så er det nu tæt på. Okay. Kan I se? Nej, det tror jeg ikke. Det er flot. Hun bliver ved. Jeg skal have det. Og jeg tror, at i næste video, vi vil fortælle lidt om os selv. Katrin, du har givet mig den saftevand igen. Det er sjovt. Ja. Sofie, kan du sige det? Hvad? Sig det. Jeg hedder Katrine. Og jeg hedder Sofie. Og vi blander os i dine sager. Farvel.